Jo. Men Vi har dem her. Det her det var det ikke er meningen, ikke at Carolina Weaver. Det her det er chocolate Butler. Ja. Nå, det er ikke Carolina Ja, altså Reaper. det Nej, sagde. fordi dem kom der ikke nogen af. Nå, jamen så er det kun sådan nogle tøsedrengs chilier, så. Bare kom lidt lægge med over til mig. var det dem her? Du Så ser, der ikke kaste op, jo. der kom ikke nogen Carolina Weaver, så ja, jeg tager selvfølgelig den mindste der er. Jeg tager den Hvad her. bare rolig, resten kommer vi i lasagne til aften. Nej, du gør ikke. Du skal ikke have sådan en lille en. Det skal jeg love dig for, at ske. Jeg skal Det er ham, der har kniv. Ja, jeg skal have den her. Hvorfor skal du have, Glenn? Jeg tager bare den der, så kan jeg lige have spurgt den. Nej, jeg tager den her. Tager du den lille der? I kan sige... Skal jeg komme og fordele dem? Nå. Jamen, jeg ved ikke, om I vil have dem skyllet. Jo. Det ligner Vi har lige prøvet den i vand. guldkaramel. Læg den med. Nej, så du ikke skal have fingrene af dig selv. Men må jeg se ind i, hvordan ser den ud inde i? Fuck, mand. Hvor er luft? Den... Hvor det lugter godt. Den... Det dufter af tomat. Ja, Hvad Det er fanden? rigtig godt. Det dufter af tomat. Hvad fanden? Ja. Den dufter faktisk godt. Hov. Det er mig, du skal skære af. Jeg skal bare lige se. Men man kan også godt lugte den er stærk. Må jeg prøve at lugte? Lad os Det springe smager frem ikke til, at godt. vi får den spist. Hvad? Hvad med det der? Jeg skal ikke tabe den, fordi jeg selv spiser Kan du kun have en halv? Det er ikke en halv. Det er det da. Det er en halv, Du skal det der. overhovedet ikke sige noget. halvt det der. Jamen, så er det tøsedreng. Det kan jeg så se. Det... Jamen, jeg kan godt tage den anden Nej. Kom, skål. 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 Og så... God appetit. Og her er jo til fingrene. Tip godt. Med par sko. Ja, det er det. Ja. Nu skal du ikke skylle den ned. Tak for det. Med Tak for smagen, det. ja. Ind igennem næsen. Og begynder at blive varm. Ja, du begynder at blive stærk. Lige der. Begynder sådan Og brænd. at brænde. Du tager det da meget pænt, bro. Jeg synes også, du tager det rigtig pænt. Ja. Det er sgu da nærmest dig, der har det værste. Skal du have noget mælk? Ja. Bare et eller andet. Undskyld, det griner med, jeg ikke er her. Ja, fordi vi griner jo også. Og det bliver bare ved. Det er slemt, når du tager brillerne af. Ja, vi skal åbne den kold Ja, jeg skål. får der. noget papir. I 2 grader. What the fuck? Er det så slemt? Ja. Det brænder rimelig godt. Godt jeg ikke skulle smage af. Ej, jeg er lige... fuck, jeg smager. Jeg var dum lige at tørre mig selv i øjnene. Jeg filmer, så må Emil lige... Emil, kan du hente saksen ud i køkkenet? Den er i knivblokken derhenne. Mit øje, mand. Det er helt gammelt. Hvad så? Nej. Jeg skal have noget af det. Mit øje. Jeg gør lige sådan her, så henter jeg lige den saks der. Og det brænder stadigvæk. Jeg ved ikke, om I kan se, om jeg er rar. Okay, jeg prøver at have koldskål. Det er den dårlige. Føj. Nej, jeg kan ikke lide den. Det var lige koldskålen. Nej, ikke den der. Så chilien var god nok. Jeg synes faktisk ikke, den brænder også så meget mere.
Men stadigvæk. Jeg kigger ud for en. Gangsterlone, hun synes, I stønner. Men nu Emil. Jeg har fået det i øjet. Emil har fået i øjet. Ej. Putter du en finger i øjet, efter du har chili i hånden? Jamen ja. Det skal man ikke. Det er du. Jeg er glad for, at jeg ikke tog Carolina Reaper. Fordi hvis det her kun er en halv million, så skulle Nej, det er det ikke. det står der på Google. Ja, ja. Alt afhængig af, hvor du søger hen. Den her ligger på 1,7. Hvad ligger Carolina Reaper så på? 2, tror jeg. Jeg føler, jeg skal brække. Fuck, det brænder, mand. Så gå ud og skyld i øjet med vand. Hvad tror du, jeg har på mit det her håndklæde? Det er vand. Kæft, jeg er idiot. Ja. Hold kæft, det bliver med at brænde, mand. Fuldstændig. Jeg ryster. Ikke gnid i det. Det bliver værre. Hvad? Ikke gnid i det, så bliver det værre. Vi gør det sådan der. Så skal jeg ud af noget vand. Koldskål er den bedste. De ringer snart fra vandværket og siger, nu stopper jeg af. Er det ved at stille den af nu, eller hvad? Nej. Hvad fanden hygger du så nu? Det er sjovt. Eller noget. Fuck. Jeg så prøver at tænke, hvordan vi har det. Ja. Jeg går ja. Min næste lov. Mine ben, de ryster. Mine arme, de ryster. Har I isterninger? Måske, men jeg ved ikke, om det hjælper. Det hjælper en del, har jeg skulle høre noget om. Okay. Det med flødeis. Sådan. Hold da kæft. Skal vi ringe 112? Nej, det hører jeg ikke nogen. Det er fordi, vi er live på TikTok imens også. Kan det med, jeg er på YouTube, der ikke følger Morten her. Han flytter den ikke, så lige kommer op her. Hvad så der, Holm? Fint. Men det er stærkt. Der er ingen istænding. Jo. Nå, hvad? Her. Nej. Vi skulle have haft Heino med, mand. Han havde ikke holdt til det. Det tror jeg ikke. Hej Emil. Fuck af. Jeg siger det meget direkte. Nej tak. Min smagsblad er væk. Bror, men mit øje er væk. Hold din kæft. Gå og se, der var Emil, han sidder og har fået chili i sit øje. Godt.
Jeg så også lige mit dårlige øje. Jeg har også... Og jeg kan ikke sidde stille her. Jeg ryster hele kroppen. Ej, fuck nu. Jeg kan mig her. Jeg kan dem på TikTok live og se mig. Jeg har en ekstra isterning i hånden bare lige. Den skal jeg... En idiot. Jeg vil bare hjælpe med at køle dig ned. Ja, det er jo ikke på ryggen, at jeg skal køle Nå. vel. Tak for kage. Det kan man jo få indbetalt sig i det her fisk. Det går væk igen. Men et godt råd. Husk at vaske fingre, inden I går på toilettet og tager ved. Ej, det er jo sygt det her, Glenn, mand. Fuck, det er godt, jeg ikke smagte også. Du skal vide, jeg havde gjort det, hvis jeg ikke havde epilepsi. Puh, Det gav varme. Ej. Ej, jeg kan jo ikke en skid. Men vi kan godt blive enige om, den var stærk. Ja. Det var ikke helt ligesom julekalenderen. Nej. Men smid lige like på den her video, hvis vi skal prøve at få fat i en Carolina Reaper. Ja. Jamen, det var det for den her video. Jeg laver en opdatering lidt senere, når jeg har fået det bedre. Vi ses. Det er